Ja, tak fordi jeg måtte komme og fortælle om mentalisering. Og nogle af jer har jo hørt om mentalisering i forvejen. Nogle var jeg i kontakt med i går, andre har hørt andre fortælle om mentalisering. Jeg ved også, at Finn Skårderud og Bente Sommerfeldt på et tidspunkt har været her. Og jeg tror, deres foredrag ligger et eller andet sted ude i cyberspace, hvor man kan se på det. Jeg kan meget anbefale, at man hører, nu jeg har ikke selv hørt det, men jeg kan anbefale, at man hører deres overvejelser omkring mentaliseringsbaseret miljøterapi, som faktisk indeholder rigtig mange af de kvaliteter, som jeg vil tale om i dag. Men jeg skal tale om mentalisering som, kan man sige, relationelt redskab, værktøj i kommunikation med andre mennesker og sig selv. Man plejer jo at sige, at mentalisering er det der med at kunne se de andre indefra og sig selv udefra. Altså forstå på den måde, at når jeg nu står her, så har jeg en fornemmelse af, hvordan I har det. Og I har en fornemmelse af, hvordan jeg har det. Både sådan, kan man sige, tankemæssigt og følelsesmæssigt. Men at der er en eller anden relationel afstemning mellem, hvad jeg fornemmer, I tænker, og I fornemmer, hvad jeg tænker. Altså det der med at have en eller anden form for empatisk fornemmelse af, hvad andre mennesker nu føler og tænker, eller sådan noget, det ligger jo i det begreb. Men udover det, så ligger der også det i det, at man skal kunne fornemme, hvordan man selv har det, og hvordan man selv føler. Så det er en slags, kan man sige, empati, plus det, at man også i relationer til andre mennesker bliver i stand til at fornemme, hvordan man selv har det i den der relation. Hvad er det egentlig, der er baggrund for de handlinger, jeg foretager mig lige nu? Hvad er det for nogle følelser? Hvad er det for nogle drømme, fantasier, der gør, at jeg forholder mig på en bestemt måde til jer lige nu? Så det er både det der med empatien, og så er det noget med at fornemme, hvor er jeg selv henne lige i øjeblikket. Og man kan selvfølgelig sige, at hvorfor skal vi overhovedet snakke om det? Fordi det er jo sådan relativt almindeligt, og jeg vil også sige, at de fleste kontekster, når man er sammen med mennesker, så fungerer det jo sådan automatisk og uproblematisk i virkeligheden. Så går man sådan lidt frem og tilbage i de der fornemmelser af hinanden og sig selv, uden at det egentlig sådan nødvendigvis bliver, at der bliver talt om det. Det kører sådan derudad, når man sidder med sin familie derhjemme. Og der er ikke nødvendigvis nogen sådan eksplicit afstemning af de der ting. Hvordan har du det? Hvordan har jeg det? Jeg behøver ikke hele tiden at gå i detaljer med det der. Problemet er, at det ikke altid fungerer sådan helt smooth i forhold til andre mennesker. Vi kender det i forhold til vores familie, vores børn, vores kærester, vores arbejde og sådan noget. En gang imellem, så ryger vores fornemmelse af, hvordan virker jeg egentlig lige på de andre, eller hvad var det lige, han havde gang i, hvad havde hun gang i der. Den der fornemmelse af hinanden, den ryger af sporet. Så får vi med det, vi kalder mentaliseringssvigt, den der evne til sådan smooth og uden sådan den helt store samtale omkring det, den ryger af sporet. Vi ved det, når vi flyner ud i forhold til kæresten eller konen eller manden derhjemme, at så ryger vores evne til sådan at tænke og føle klart, den ryger af sporet. Så det er det, sådan set mentaliseringen her og mentaliseringsbegrebet arbejder med, det er på en eller anden måde at kunne detaljere, hvad er det egentlig, der sker i de der situationer, når vi får de her mentaliseringssvigt, og hvordan kan vi bedre vores mentaliseringsevne. Og en anden baggrund for det, altså bortset fra, at det sådan er en almindelig evne, altså det der med både at kunne mærke sig selv og de andre, og at det er en gang, man ryger af sporet, så ved vi også, at mange af de patienter, vi har med at gøre, har store problemer med lige præcis med det her, og nok må vi indse større problemer med det, end vi selv har, eller bør have i hvert fald, som behandler i forhold til de her patienter. Vi skulle kunne repræsentere, kan man sige, et bedre relationelt spejl i forhold til dem, end det, de måske selv har indvendigt. Vi ved, at der er rigtig mange af vores patienter, som lidt flyner ud, eller slet ikke kan mærke sig selv, bliver tomme indvendigt, kan ikke føle noget, og den slags ting. Så derfor må vi arbejde med de her patienter og give dem et relationelt spejl, som bedre er nogle af de her evner, som de har svært ved. Og mentaliseringsteorien, kan man sige, beskæftiger sig netop med at systematisere nogle af de her ting. Der, på sin vis er der, så mange vil sige, at det her det er gammel vin på nye flasker, eller hvordan det nu lyder, og det er sådan set rigtigt nok. Det handler om empati, og det handler om at kunne føle sig selv, og det handler om at kunne tale om det, sådan både kognitivt og følelsesmæssigt og sådan noget. Det kan man jo gøre i mange teknikker. Men mentaliseringsteorien og mentaliseringsterapien,
har meget systematiseret de her ting på en ny måde. Og det for mig at se, det der med den gamle vin på nye flasker, ja, det har faktisk været en meget god ting, det der med at putte det på nogle nye flasker, og så netop bruge nogle af de gamle redskaber, men på en ny systematiseret måde. Og på en relativt enkel systematiseret måde. Så I vil kende mange af de her elementer, som ligger i mentaliserings, både terapien og teorien, fra noget af det andet, I går og laver med, altså kan man sige, det narrative, det kognitive, det psykodynamiske. Meget af det vil være genkendeligt, men det er systematiseret på en ny måde. Og det synes jeg, at er det nye for mig at se i det her. Mentaliseringsteorien er udviklet over en, der står 35-30 år, der skulle stå 25-30 år, men meningen er at lige at fortælle, at dem, der egentlig har været baggrundsfigurerne for det, Bateman og Fonagy i London, startede i begyndelsen af 90'erne med netop at kigge på nogle af de der mere sådan psykoanalytiske ting, som de havde gået rundt og arbejdet med, og fik en fornemmelse af, at de kunne italesættes på en ny måde. Og det startede altså for 25-30 år siden, og man må sige, at den oprindelige baggrund for det her begreb er, udover den mixer noget kognitivt, noget narrativt osv., den oprindelige baggrund er udviklingspsykologien og det psykodynamiske afsæt. Og det startede altså der for rigtig mange år siden, og har udviklet sig siden. Jeg vil sige, at nu står der nederst, det er gode samarbejdsrelationer, Danmark, London, Oslo. Og det er både samarbejdsrelationer med Bateman Fonagy, der er til Danmark lige i øjeblikket. Jeg ved, at Anthony Bateman kommer her, altså en af de oprindelige grundlæggere af den mentaliseringsbaserede terapi. Han kommer her, og vi har rigtig gode relationer til både Bateman, Fonagy og til Oslo, hvor Sigmund Karderud og Finn Skårderud jo altså også arbejdet ihærdigt med det her inden for de sidste 10-20 år i hvert fald. Det har en stor teoritøngde. Litteraturlisten er meget lang. Hvis der er nogen, der er interesseret, så kan jeg godt bidrage med en delvis litteraturliste, men der er en meget lang litteraturliste efterhånden. Der bliver hele tiden produceret nye artikler og bøger og sådan noget omkring det her. Så det er faktisk relativt tungt, hvis man sådan går ned i og siger, okay, er der overhovedet hold i de her teorier? Ja, det er der på rigtig mange felter. Så er det netop en samtænkning af elementer, som kan paralleliseres med psykodynamisk praksis og kognitiv terapi, narrativ terapi. Altså det psykodynamiske er meget sådan det der udviklingspsykologiske perspektiv, at vi udvikler os med nogle basale handlemønstre, følemønstre i forhold til nogle primære personer tidligt i vores tilværelse, altså helt ned til fra vi er spæde og til nu. Og de der mønstre, de gentages. Altså det er meget en udviklingspsykologisk dimension, der kommer ind med mentaliseringsteorien, som stammer fra den psykodynamiske tænkning og praksis. Den kognitive terapi, det er jo det der med, at man arbejder med, okay, hvad tænker du lige nu? Og kan man tænke anderledes om det? Hvad er det for nogle mønstre, der ligger i dine tankebaner lige? Hvad er det for nogle skemata? Det vil man også kunne genkende i det her. Mentaliseringsteorien og terapien er meget også smittet af den kognitive praksis, hvad angår sådan det psykoedukative. I den mentaliseringsbaserede terapi bruger vi også psykoedukation af vores patienter, det vil sige, at vi bruger nogle sessioner på at fortælle dem, hvad det er, hvordan det er, vi arbejder med de problemer, de kommer med, og hvordan vi ser deres problemer. Altså for på en eller anden måde at lave en alliance med patienterne på et kognitivt niveau. Og den psykoedukative praksis er meget startet i den kognitive terapi, men den er altså smittet ind i det her på en positiv måde. Den narrative terapi, den spiller også ind i det her, forstået på den måde, vi prøver at lave nogle andre fortællinger, nogle mere nuancerede fortællinger om nogle af de hændelser, som kan give problemer både for os selv og for vores patienter. Så alle de her praksiser fra andre terapiformer er altså syntetiseret ind i den mentaliseringsbaserede terapi og teori. Så er det relativt enkelt at implementere, altså forstået på den måde, man behøver ikke at ligge på den psykoanalytiske brix i 5 år, for at blive god til at praktisere terapiformen her.
Man kan relativt hurtigt komme igennem nogle kurser, hvor man så på en eller anden måde bliver i stand til at systematisere de her ting nede i en terapeutisk praksis. Og det er jo faktisk relativt godt i de her fælles systemer, vi har, hvor ressourcerne er små og uddannelsespengene ikke er sådan ud over alle grænser. Så på den måde er det så enkelt, så der er mange, der vil sige, at okay, vi kan godt klare os med et relativt kort kursus. Altså pointen er så, at den her enkelhed med at implementere... Nå, kan der skrues op for den? Den her enkelhed med at implementere det, den skal holdes ved lige. Forstået på den måde, at man bliver nødt til, det ved man erfaringsmæssigt, at arbejde med supervision. For på den måde ligesom at holde sig selv ved lige relationelt i alle de udfordringer, vi har med vores patienter. Så man kan godt implementere det, men man bliver nødt til at hele tiden at skærpe den spejling, der kommer ind i relationen med patienterne. Og det gør man jo gennem supervision. Og det, der specielt kan nævnes i den her sammenhæng, det er, at den mentaliseringsbaserede terapi gør meget ud af at lave videobaseret supervision. Altså forstået på den måde, at man tager videosessioner så vidt muligt af de terapier, man laver, og så ser man dem sammen med andre, og så ser man jo sig selv udefra som terapeut i de der sammenhæng sammen med patienterne. Så det er netop lige præcis det der med at prøve på at se sig selv udefra og de andre indenfra. Det får man jo nogle rigtig gode on-the-spot optagelser af, når man ser sig selv på en video. Så det er enkelt at implementere, man skal superviseres og helst se sig selv i videosamspillet med de her patienter. Og det er selvfølgelig lige noget, man skal vende sig til, at det foregår på den der måde, men man lærer også at få sådan et lidt mere, kan man sige, blidt forhold til, at vi laver jo alle sammen fejl, og okay, det der ser jeg ikke så godt ud, og hvordan var mit kropssprog der? Okay, det er måske nok ikke så forskelligt, så det adskiller sig fra andre terapeuters praksis og måde at gøre det på i den her sammenhæng. Altså, man bliver måske lidt mindre, kan man sige, selvkritisk i den der sammenhæng, og på den måde giver man også mulighed for at udvikle nogle nye praksiser. Så er det evidensbaseret, som det jo hedder i moderne tradition, at alting skal være evidensbaseret. Jeg vil sige, der er nogle gode undersøgelser, som viser, at det virker, den mentaliseringsbaserede terapi virker. Og det kunne man bruge en hel dag på, hvis I skulle have mere at vide om det, så skulle I nok snakke med Anthony Bateman. Han kan netop belære alle om alle de undersøgelser, der faktisk er lavet på feltet. Det virker især, og det er især dokumenteret, at det virker over for behandling af borderline-tilstande. Det er, kan man sige, der er størst evidens for, at det faktisk har en god effekt. Så er begrebet ikke patologiserende. Forstået på den måde, at vi alle sammen udvikler, i hvert fald har muligheden for at udvikle en mentaliseringsevne igennem samspillet med andre. Så det er ikke bare patienterne, der på den måde kan have nogle problemer med det, eller problemer med udvikling. Nej, det er noget, vi kan genkende hos os selv. Det er en evne, som vi kan genkende hos os selv, og som en gang imellem ryger af sporet. Så kan man så sige, hvorfor skal man beskæftige sig med det her i psykiatrien? Og det er jo også noget af det, som Skårderud og Sommerfeldt har været inde på, at psykiatriens daglige vilkår indebærer faktisk en højrisikoaktivitet. Det er et begreb, de bruger i deres mentaliseringsbaserede miljøterapi. Altså at patienterne bærer jo en masse relationelle problematikker, det der med at kunne læse de andre og læse sig selv og sådan noget. De der problemer bærer de jo ind i miljøet. Det er sådan set vores vilkår. Det er det, vi skulle kunne rumme. Så situationerne med vores patienter bliver komplekse, og en gang imellem så ryger der en finke af panden. Vi kan ikke læse os selv i den situation og så videre. Men det er sådan set de vilkår, vi tumler rundt med i dagligdagen. Det er komplekse situationer. Og miljøet er jo som en slags, kan man sige, projektionsskærm for nogle af patienterne. De kommer ind i miljøet og putter, projicerer nogle ting ind, som de ser på en eller anden måde og reagerer på i forhold til andre mennesker. Så det er det, vi går rundt med og skal gøre os til lidt bedre fungerende med, end de patienter, som altså kommer ind ad døren. Og vi ønsker at udvikle en
teori og en kultur værktøjer til at dæmpe og bearbejde risikoen for misforståelse, konflikter, tomhed osv., som netop er lige under overfladen i vores behandlingsmiljøer. Og når vi gør det, så er det jo så fordi, at vi ved, at de der ydre ting, det der foregår omkring os, og det der foregår både, kan man sige, sådan i forhold til andre mennesker og relationerne til de ting og de bygninger og det der er, at det præger os i vores indre verden. Altså forstået på den måde, at hele institutionen og hele institutionens samspil, hele alt det, der foregår mellem de mennesker, der er i institutionen, kan jo på en eller anden måde netop blive præget af misforståelser og en kultur, hvor man ikke får talt om tingene og sådan noget. Men vi ønsker jo at gøre det hele til et eller andet positivt relationelt samspil, som patienterne kan internalisere eller tage med sig som en ny og god erfaring. Og man kan fortælle mange eksempler på, hvordan det går galt, men jeg vil lige her nævne også, at bygninger og den slags ting, de ydre ting, de ydre forhold for patienterne, spiller jo også en rolle for, hvordan de har det indvendigt, om jeg så må sige. Man går jo også i relation til ikke bare mennesker, men man gør det faktisk også i forhold til ting. Hvis bygningerne er afskrækkende, hvis der er alt for meget sådan gennemsigtighed, når man er nede i afdelingen, så kan patienterne faktisk have svært ved at falde til ro med sig selv, og de paranoide vil for eksempel kunne blive forskrækket af hele tiden og kunne blive betragtet af andre osv. Så bygningsindretningen er altså også et relationelt spejl, som man skal være opmærksom på, når man sådan indretter sin dagligdag. Og det er ikke altid, jeg tror, at arkitekter har tænkt det der så grundigt igennem, eller måske har de fået for meget café-fornemmelse, når de laver forskellige psykiatriske afdelinger. Men det handler om alle relationer, altså både relationerne til de mennesker, der er i afdelingen, og så handler det også om relationerne til de ting, de bygninger, den bygningsmasse, der er. Så det er noget med, at institutionen skal være terapeut, som den norske miljøterapi-teoretiker Erik Larsen siger. Altså institutionen, organisationen skal være terapeut. Det lyder så omfattende, men, og det er det sådan set også. Men det er alle relationer i dagligdagen, som skal på en eller anden måde kunne gå ind i en slags undersøgelse og en slags fleksibel forståelse af, hvad sker der med hinanden, hvad sker der i relationen med dig og det rum, du kommer ind i og den slags ting. Og som sagt, når vi i dagligdagen går rundt blandt hinanden, så fungerer det jo automatisk for de fleste af os. Det er jo ikke noget, vi sådan går og tænker på eller sådan skal gøre os kloge på hele tiden. Det fungerer netop automatisk, men det ryger af sporet. Både hos os selv, det ved vi, og det ryger også sporet for patienterne, som altså har svært ved det. Næsten, jeg vil ikke sige definitorisk, men rigtig mange patienter har svært ved de relationer til både genstande og mennesker omkring sig. Så det er det, vi skal gøre os gode til, og det gælder jo sådan set både, nu nævnte jeg lige bygningerne og arkitekterne, man kan altid projicere problemerne ud af, men det gælder jo altså også det der med, at alle i sådan en institution må gøre sig ansvarlige for, hvad er det, jeg går ind i relationerne med her til de her patienter og til mine medbehandlere, alle. Nu er jeg selv læge, og jeg ved, at læger har meget svært ved på en eller anden måde at anerkende, at det der med det relationelle i spejl, at det på en eller anden måde er vigtigt, at jeg både mærker mig selv og den anden, når jeg nu sidder og skriver en recept og den slags ting. Altså netop det mere, kan man sige, undersøgende aspekt. Altså for lægen vil det ofte være sådan, om jeg skal jo bare skrive de her piller ud, eller ja, nu skal jeg passe på, jeg ikke siger tingene for firkantet, men sådan kan det jo i hvert fald være i mange situationer, også fordi det er en nødvendighed. Men man skal huske hele tiden, at alle de der ting indgår i en slags relationel fornemmelse hos de patienter, vi har med at gøre. Og der er altså forskel på at hive receptblokken frem, eller hvad man nu, når man nu skriver medicin ud, på en måde, som på en eller anden måde kommer til at virke autoritær eller afskrækkende for patienterne, eller gøre det på en venlig måde, eller fornemme, hvordan har patienten det med det, og den samtale, der i øvrigt er omkring det medicamentelle. Så alle faggrupper, og det gælder også sekretæren, det gælder kantinen, det gælder selvfølgelig de behandlere, der går ned omkring patienterne i dagligdagen, men man skal huske, at der skal ikke meget til, før tingene ryger af sporet. Jeg tror, vi alle sammen har nogle oplevelser med, at selv sådan, kan man sige, medarbejdere i en eller anden, både somatisk og en psykiatrisk afdeling, kan repræsentere forskellige spejl. Altså der kan godt være den meget imødekommende behandler, og så kan der være en, som virker mindre imødekommende og sådan noget. Altså jeg har da selv haft en oplevelse af, i forbindelse med en indlæggelse i somatikken,
hvordan fornemmelsen bliver forstærket af, når der kommer den søde sygeplejerske, og der kommer den, som måske altid er stresset eller sådan. Altså der bliver på en eller anden måde meget let åbnet for nogle af de der fornemmelser i relationerne, også når man er sårbar og indlagt og er netop er patient. Og det er det, man kan kvalificere ved på en eller anden måde at gå ind i værktøjet mentalisering, og det er det, så vi har en times tid til i dag og så resten af dagen. Ja, mentalisering i dagligdagen, hvordan besinder vi os? Kan vi forstå og undersøge, hvad der ligger bag adfærd og forskellige handlinger? Kan vi få større klarhed i relationerne? Det ligger i noget af det her, som jeg allerede har været inde på. Altså, kan vi, er vi i stand til at kultivere evnen til at gå ind i de her relationer? Mentalisering er netop, som jeg siger, at se sig selv udefra og de andre indenfor. Det kan være svært i det her cyberspace-tider at på en eller anden måde fornemme, hvad der foregår. Nu er vi også på en eller anden streaming-ting i dag. Jeg har da meget svært ved at fornemme, om der sidder nogen derude, som jeg på en eller anden måde er i relation til. Men det er jeg jo. Altså på den måde lever vi i en kompliceret verden, hvor der er rigtig mange nye typer relationer. Der er et utal af relationer i dagligdagen for os alle sammen, både i arbejde, og så er der på mail, og så er der på sms'er osv. osv. Og alle de der relationer skaber altså nogle forskellige forestillinger ind i os, og de kan ryge af sporet. Jeg kan godt have en fornemmelse af, at der sidder nok tusindvis af mennesker derude og ser på vores streaming lige nu. Det er nok ikke tilfældet, men altså, det præger mig jo på en eller anden måde alligevel, at der er de der fornemmelser, som kan være fuldstændig misforstået. I en mentaliseringsbaseret situation vil man jo undersøge det, spørge lidt til det, om okay, er I derude, og hvordan har I det, og hvordan er der noget, I ikke forstår af det her, kan I ikke høre, hvad jeg siger, og den slags ting. Det er svært. Og den her komplicerede verden er det der relationelle samspil med andre mennesker, det er jo noget, vi bliver udfordret med i dagligdagen hele tiden. Så vi lever i en kompleks verden, hvor vi altså har brug for at have de her ting på sinde. Og altså man kan så sige, at nu her snakker vi om det i en komprimeret forstand nede i dagligdagens psykiatri. Ja. Definitorisk, det er, hvad Bateman og Fonagy nu siger, når jeg vender tilbage til dem, så er det selvfølgelig fordi, at de er nogle af ankerfigurerne i det her med mentaliseringsbaseret terapi og mentalisering, så det er derfor, jeg har pillet en definition ud fra deres seneste bog her. Mentalisering er evnen til at forstå både egne og andres handlinger med henblik på tanker, følelser, ønsker og lyst. Altså det er noget med, at man kan gøre sig en forestilling om, hvad ligger der bagved af følelser og lyst og så videre, når man foretager en bestemt handling. Og det er både egne og andres, så det er sådan en repetition af noget af det, jeg allerede har sagt, men det er sådan den måde, de definerer det på i deres seneste bog. Og så siger de det der med, at uden mentalisering er der ingen robust selvfølelse, intet konstruktivt socialt samspil, ingen gensidighed i relationerne og ingen følelse af personlig sikkerhed. Det lyder jo voldsomt. Men hvis man ikke kan fornemme, hvordan man selv har det, hvis man ikke kan fornemme, hvordan andre mennesker har det, så bliver selvfølelsen, den måde, man ligesom på en eller anden måde anvender sig selv og forstår sig selv, den bliver jo fuldstændig blafrende. Altså det siger næsten sig selv, ikke? Og der bliver ikke nogen gensidighed, fordi jeg kan ikke fornemme, hvordan I har det. I har ikke nogen fornemmelse af, hvordan jeg har det osv. Og man kan også føle sig meget grænseløs i forhold til det, der foregår omkring en. Ingen følelse af personlig sikkerhed. Og det er også derfor, at de i nogle sammenhænge kalder mentalisering for et psykologisk immunapparat. Altså det vil sige, at alle de der ting, vi bliver bombarderet med udefra, og indenfra faktisk, vi er også fyldt med sanseoplevelser hele tiden. Altså hvis det er immunapparat, fornemmelsen af, hvad foregår der derude, og hvad foregår der inde i mig, hvis det ikke er, så bliver vi overvældet af impulser, og det hele bliver kaotisk for os. Så det er en form for, kan man sige, organisering af ens relationelle samspil, som foregår med det her mentaliseringsapparat. Og så ved vi som sagt, at vi er alle i risiko for at miste besindelsen, som altså medfører mentaliseringsvægt. Og det værste, jeg hører fra behandlere, det er, når de siger, at jeg får aldrig mentaliseringsvægt.
så tænker jeg, så har vi virkelig et problem, som vi skal arbejde med. For vi får dem alle sammen. Jeg kan nævne, hvis jeg kiggede tilbage på mit sidste døgn, kan jeg nævne forskellige mentaliseringsvigt. Det skal jeg ikke belemre jer med. Men det sker jo netop, fordi man misforstår hinanden, og så bliver man bare optaget af sine egne følelser og fantasier og tanker, uden rigtigt at forsøge at sætte sig i den anden sted. Og så bliver børnene derhjemme, så bliver de irriterende, og så skælder man ud, og så lægger man egentlig ikke rigtig lige mærke til, hvad det er for nogle følelser, der er i situationen og den slags ting. Så der sker hele tiden mentaliseringsvigt, og især når vi er under pres i forhold til, kan man sige, de kontekster, som kan være vanskelige for os at overskue. Og det gælder for eksempel netop psykiatriske institutioner. Og patienter imellem mister også fornemmelsen af, hvad er jeg, hvad tænker jeg, hvad føler jeg osv., og hvad tænker og føler den anden. Og så er det netop lige præcis det der med, at det er sådan set vores pligt, det er en del af det, vi får vores hyre for, det er sådan set at blive bedre mentaliserende end en del af de patienter, vi har med at gøre, fordi vi gerne skulle kunne lære dem noget. Altså vi, på den måde bliver vi rollemodeller i forhold til patienterne, i hvert fald hvis vi anstrenger os, så bliver vi nogle gode rollemodeller, som de på en eller anden måde kan internalisere som noget, de måske kan bruge selv til at blive bedre til at få de relationer til andre mennesker. Hvis vi går ned i det, så har, og nu begynder der at blive mere systematisk, kan man sige, og nu begynder der netop at nærme sig noget af det, som mentaliseringsteoretikerne og dem, som beskæftiger sig med terapien, altså på en eller anden måde netop har systematiseret på en ny facon, og det jeg rigtig godt kan lide ved det, som jeg siger. Det ligner jo meget af det her med empati og forstå sig selv og sådan noget, det ligner lige præcis meget, som vi kender, men det her, den her måde at systematisere på, er ny, og de har mange dimensioner, som er nye i det. Det her skal I på en, jeg ved ikke, om I skal huske det, men i hvert fald hvis I vil kvalificere jeres forståelse af, hvad mentalisering er, så bliver I nødt til at kigge på de her 6 dimensioner og de der 12 poler, der er i det, fordi det er noget, der både kan være på den ene og på den anden side af pilen, om jeg så må sige. Hvis vi tager den første A, så kan mentalisering både være implicit og eksplicit. Altså den kan både være sådan noget, der fungerer automatisk, uden at man hele tiden behøver at italesætte det. Altså forstået på den måde, i et almindeligt samspil med familien derhjemme og på arbejde og sådan noget, der mærker vi sådan lidt hinanden hele tiden, og jeg mærker mig selv, og så kan vi føre en samtale, som i virkeligheden indeholder det der, uden at vi hele tiden behøver at spørge til det. Det er det implicite. Altså det bare fungerer nærmest automatisk, ikke? Så er der i andre situationer, hvor det fungerer mere eksplicit. Der spørger vi til det, siger man, hvordan har du det egentlig? Jeg kan forstå, at der var en problemstilling på dit arbejde i går. Hvordan har du det egentlig med det? Og sådan. Altså, så går man jo ind og ekspliciterer det, undersøger det, forsøger at skabe en, kan man sige, en mere klar refleksion på, hvad det er, der er foregået. Og jeg tænker med mig selv, siger man, hvordan har jeg det egentlig med at stå her med den her streaming og den slags ting. Jeg skal lige have den til at falde på plads, for jeg synes, at det sådan for alvor ikke kommer til at præge mine handlinger for meget. Den slags ting kan man jo godt stille sig selv spørgsmålstegn ved en gang imellem. Så det er den mere eksplicite. Det er refleksionen, og det er den der verbale undersøgelse af, hvad der foregår. Det er implicite og det er eksplicite. Og heldigvis så fungerer dagligdagen for rigtig mange af os, fungerer implicit på egentlig på sådan en relativ ordentlig måde, men hvis den ikke gør det, så må vi jo spørge til den. I terapien arbejder vi, og det vil jeg også tro, at I kommer til at gøre med jeres problemstillinger, som Lene var inde på tidligere. Kommer I til at arbejde en del med sådan det mere eksplicite, om okay, hvad føler du egentlig, og hvad føler jeg egentlig? Altså, at der ligesom bliver sat nogle ord på det, for at skabe et narrativ om det. Og oplevelsen er, at jo mere men på en eller anden måde bliver i stand til også at fortælle om det og sige, okay, nu føler jeg mig egentlig trist eller et eller andet, jo bedre bliver man også til at indgå i relationen til andre mennesker, uden at det behøver at blive et problem. Så det eksplicite bliver ligesom en forudsætning, i hvert fald for rigtig mange af os og af patienterne, det bliver en forudsætning for, at det kan fungere mere automatisk implicit. For lige at gøre det metaforisk klart på en anden måde, så er der nogen, der siger, at den eksplicite mentalisering svarer til at gå ud og tage en teoriprøve, når man skal tage kørekort.
Og den implicite, det er noget med at tage den praktiske prøve, så kan man jo køre manøvren. Men man ved jo også, når man kører bil, så sidder man jo ikke og tænker på, at okay, så er nogen, der har i tænder dernede, så skal jeg gøre sådan og sådan og sådan. Sådan tænker man jo ikke. Det er noget, der er internaliseret i det, man foretager sig. Så det er sådan en meget god metaforisk analog, kan man sige, at det eksplicite, det er noget med, at man kender ligesom forudsætningerne og kan tale om det, men det andet, det fungerer bare sådan smooth i dagligdagen. Så er der den affektive og den kognitive komponent, eller dimension, at der på en side både er noget kognitivt, kan man sige, at man altså netop kan bruge en slags rationel forklaring på, at man gør den ene eller den anden ting, eller man har den og den følelse, eller man har den og den intention. At man sådan på den måde er i stand til rationelt at beskrive, hvad er forudsætningen for, at man foretager en bestemt handling. Og den anden del af det, det er sådan mere netop det, vi kalder det affektive, altså det følelsesmæssige, som kan være langt sværere at få fat på. Altså hvorfor handler jeg lige, som jeg gør nu? Hvad er det for en følelse, der på en eller anden måde ligger inde bagved? Altså hvorfor foretager mig for eksempel en eller anden form for handling, som skyldes, at jeg er bange for noget? Eller altså, kan jeg mærke den følelse, der ligger under det, når jeg løber forskrækket væk, eller hvis jeg begynder at slå fra mig, eller den slags ting? Hvad er det egentlig for en følelse, der ligger i det? Ligesom få fat i den hos mig selv. Den mere affektive dimension i det der med at fornemme det hos andre, den ligger jo i empatien. Altså det er ikke bare det der med at kunne mærke sin egen angst, som så bliver baggrunden for, at man måske slår fra sig eller løber væk eller sådan noget. Det er også at kunne mærke, kan man sige, de andres angst eller de andres følelser på forskellige måder. Og det kognitive, det er også netop mere at, kan man sige, få en eller anden rationel beskrivelse af, hvad det er, der ligger bag en bestemt handling. Så er der den indre og den ydre dimension, som handler om de sådan synlige og de ikke synlige ting. Altså det der med en gang imellem at forsøge at kunne sætte sig ind i andres, kan man sige, indre liv, uden at man egentlig sådan lige kan se det i deres gestusser eller deres kropssprog eller noget i den retning. Og det er selvfølgelig også en svær ting, men efterhånden, når man sidder med nogle af de her patienter, som vi har med at gøre, så kan man godt sætte sig ind i deres indre liv ud fra nogle af det kendskab, man har til dem i forvejen. Og det er ligesom på en eller anden måde at komme ind bag med facaden, og ikke bare lade sig, kan man sige, snyde af det ydre. Jeg sad i, for 2 dage siden, sad jeg med en PTSD-patient, som en yngre kvinde, som havde været udsat for et voldsomt overgreb af en eller anden rigtig forfærdelig art. Hun sad og skulle komme til behandling, og hun så fuldstændig upåfaldende ud. Hun så hamrende godt ud og smilede, og der var intet at se på hende. Altså, det var sådan det ydre. Og så spurgte jeg jo til Sima, hvordan har du det egentlig med de ting, du har været udsat for? Jo, jeg sidder jo og ryster inde bagved. Det hele ryster indvendigt, og jeg kan jo ingenting, men jeg har jo facaden på, siger hun så. Så det indre og det ydre hænger ikke altid sammen. Altså det er typisk med PTSD-patienter, at de udvikler en facade, en eller anden form for dissociation, vil man også sige, hvor nogle af følelserne bliver koblet fra, så man ikke ser det. Så det er også en slags mentalisering. Det var en mentalisering, jeg forsøgte at gøre med hende. Sig mig, hvordan har du det egentlig med dig selv, når du fortæller om de her ting, og så åbner hun sig op for det. Og der kan man så sige, at det indeholder både den affektive og den kognitive komponent i den der sammenhæng. Men i hvert fald indre og ydre. Og det hænger ikke altid sammen, hvordan de der ting kommer til syne eller er til stede i rummet. Så sig selv og den anden, og det er jo en af de helt grundlæggende ting med mentalisering, at man både mærker mig, og man mærker jer eller de andre. Og det kan man både gøre jo, kan man sige, i individuelle relationer, men der er jo også følelser i grupper og i organisationer. Nogle når man måske nok ikke at komme ind på det i dag, men der er bestemt også andre eller en anden, som handler om, kan man sige, kulturen eller den følelse, der er i organisationen. Altså jeg har været i organisationer, som har nærmest kunnet karakteriseres som paranoid, fordi man har været bange for, hvem er den næste, der ryger her og sådan noget. Altså at følelserne af, hvad der foregår i den anden og i de andre og i grupperne og i de store sammenhænge, de præger jo også en. Og så er der det der med, hvordan har jeg det selv med det. Så det går
frem og tilbage, og det er sådan set det, der oprindeligt jo ligger i grundlaget for mentaliseringsterapien og teorien. Det er det der med at fornemme, hvad foregår der i de andre, men det er også i de store sammenhæng. Det er ikke bare den anden, det er de andre, det er grupperne, det er organisationen, det er institutionen, og man kan sådan set gå hele vejen videre ud, men så bliver det nok lidt omfattende lige nu. Ikke? Men så er der dimensionen før, nu og fremtid, hvor man kan sige, at det der med at få en sammenhængende fortælling om, hvordan er jeg i relationer til andre mennesker, altså fra lille af, fra barn og i skole og uddannelse, første arbejde og lige nu og sådan noget. Få en sammenhængende fortælling om det er også en slags mentaliseringsstil, at man er i stand til at se, om der er faktisk en historiefortælling, som på en eller anden måde hænger sammen hele vejen igennem. Altså vi er præget af nogle af de der tidlige ting i vores barndom, og de gør sig altså også gældende nu. Det arbejder man med i den mentaliseringsbaserede terapi, men jeg vil sige, at det der med før og hvis vi går hen tilbage til barndommen og nu, det er ikke noget, man går voldsomt meget op i mentaliseringsbaserede terapi, men alligevel ved vi, at det er meget, meget vigtigt. Altså vi arbejder meget mere ind i her og nu-situationen. Hvad føler du nu? Hvad tænker du nu? Hvordan kan jeg forstå det? Hvordan forstår jeg mig selv? Hov, den misforstod jeg. Kan vi arbejde med at finde ud af, hvad der skete i vores relation lige nu, for det kan jeg ikke forstå. Altså det er meget her og nu baseret, men ikke desto mindre, så ved vi, altså også ud fra teorien, og det er også det, patienterne kommer ind på, at der er jo en eller anden sammenhæng mellem, hvordan vi havde det som små og udviklede os og så videre, og så til nu. Altså man kan sige, den PTSD-patient, som jeg nævnte før, som havde været udsat for en traume, det var jo også før. Og det gør sig gældende i relationen lige nu. Hun sidder jo og fryser fuldstændig i situationen med mig, fordi at hun har gjort det i en situation, hvor hun har været overgrebet eller forgrebet på. Ikke? Så det der med før og nu, det hænger jo på en eller anden måde sammen, men vi går meget op i, når vi arbejder mentaliseringsbaseret, at det er faktisk noget, der foregår lige nu. At man så kan forstå det på andre måder netop. Det er vigtigt at have med in the mind. Det sidste, det er med her og der, som altså også er mentaliseringsdimensioner, at mentaliseringen, god mentalisering, dårlig mentalisering foregår, kan man sige, transporteres lidt fra en situation til en anden. Altså hvis man nu har det her og nu, skidt med en eller anden form for mentalisering. Kvinden igen med PTSD lige før, som sad og bare så fuldstændig uforfaldende ud. Hun er det ikke bare her og nu i den situation, det gør sig også gældende i hendes dagligdag. Så det må man selvfølgelig, hvis man skal arbejde terapeutisk med en, så må man selvfølgelig sige, okay, jeg kan mærke, at det også gør sig gældende her, og det er rigtig, jeg er rigtig glad for, at du fortæller om det, fordi så kan vi jo snakke videre om det. Prøv lige at fortælle mig lidt om, for det kunne jeg egentlig godt være nysgerrig på, hvordan gør det sig gældende i din dagligdag? Altså man kan sige, at det er en simpel terapeutisk teknik, men ikke desto mindre er den illustrativ for det her med, at det både er her og i andre sammenhæng. Selvfølgelig er det det. Og hvis patienterne flyner ud på en psykiatrisk afdeling med et eller andet, så er det nok også et udtryk for, at det sker i andre sammenhæng. Så lav connection for netop også at få løst op for det og få nogle nye nuancer på. Det er vores opgave. Så er der nogle andre knep, som er meget vigtige i det her. Nu har jeg nævnt et knep eller en systematik, som altså handler om at kunne holde alle de her dimensioner i spil. I princippet er det, hvis man er meget mentaliserende, sådan siger, bruger det som værktøj, så skal man kunne have de der 12 poler med, når man går ind i et samtalerum med en terapeut. Og nogle er nødvendige på et tidspunkt, nogle er nødvendige på et andet tidspunkt. Men det er sådan set det, mentaliseringsteorien og terapien jo kvalificerer. Nå, okay, der er 12 dimensioner i det, eller der er 6 dimensioner og 12 poler. Hvor er vi henne lige nu? Er vi mere over i mig? Er det mig, der har misforstået noget nu, eller er det egentlig patienten, der har misforstået? Den der undersøgelse, er det følelsesmæssigt, er det det kognitive, er det noget, der foregik i går, er det noget, der foregår nu? Alle de der forskellige poler i det, det er kvalificerende for relationen til andre mennesker, hvis man vil arbejde systematisk med det. Så det er et knep, for nu at sige det sådan. Jeg er ikke sikker på, at Anthony Bateman ville synes, at det var så spændende, at jeg sagde, at det var et knep, men det udtryk bruger jeg nu alligevel. Eller håndgreb, kunne man vel sige. Det er måske mere fair. Så kan man sige, at hvis man gerne vil arbejde med mentaliseringen, altså hvordan indgår man i relationer til andre mennesker, så skal man være opmærksom på, at velreguleret arousal, som det hedder, og tilknytning er meget nødvendigt at have opmærksom på.
altså regulering af spændingsniveauet, arousal, mellem højaktivering og lavaktivering. Altså forstået på den måde, at ens tilstedeværelse kan være så præget af sådan en intensitet, en affektspænding lige i øjeblikket, som man slet ikke tænker sig grundigt om eller kan føle særlig nærværende i situationen. Altså hvis man er højspændt, så holder man altså op med at mentalisere. Vi kender det fra skænderier med vores nære pårørende og den slags ting, jeg gør i hvert fald. Det sker ikke dagligt, men det kan da ske, at mentaliseringsevnen går fløjten. Jeg kommer op i det røde felt, som vi også siger til vores patienter. Hov, nu er vi vist på vej deroppe i det røde felt. At det er en problematik, som man skal være opmærksom på. Når man er der, så kan man ikke mentalisere. Og der kan man så en gang imellem løfte hånden, også når man er sammen med patienten. Hov, stop lige, nu er vi vist på vej op i det røde felt. Skal vi ikke lige tage en pause? Og det kan jeg sådan set give ret konkret. Vi ses igen om 5 minutter, så snakker vi om de her ting, når vi lige begge to er faldet ned i situationen her. Det kan være meget virksomt. Men det kan også være virksomt bare med sig selv at mærke, hov, nu er jeg faktisk på vej op i arousal. Nu er jeg faktisk ved at blive affektspændt. Nu er jeg faktisk et eller andet sted henne, hvor jeg kan mærke det hele, de er indvendigt og sådan noget. Jeg kan sgu ikke tænke klart, nu har jeg lige behov for at dæmpe den der intensitet. Så bag en følelse og bag en hvilken som helst følelse, nu får jeg lige et skilt frem der, hvor der står 5 minutter til pause. Er det ikke det, der står, Anne? Bare vi holder lige en lille stræk ben. Okay, jeg går lige det her igen. Man kan komme op i det røde felt, så kan man ikke mentalisere. Man kan også komme ned i intensitet. Det er sådan set det der med lavaktivering. Sådan at man bliver passiv og ligegyldig og ikke mærker noget som helst, så kan man heller ikke mentalisere. Så det handler om på en eller anden måde at bringe sig selv ind i det tolerancevindue, som ligger mellem den lave aktivering og den høje aktivering. Som de siger, det der med, at man skal kunne mentalisere, når hjernet er lunkent. Altså, hvilket lyder lidt kedeligt, men ikke desto mindre er der noget om det, fordi hvis det er brandvarmt, så går det ikke, og hvis det er helt afkølet, så går det heller ikke. Man skal mentalisere netop i en eller anden form for moderat tilstand af arousal. Og det skal man være opmærksom på, både hos sig selv og hos patienterne eller sine omgivelser. Vi ved, at når man er skændt med nogen, så får man sjældent den mest reflekterede holdning frem. Hverken hos en selv eller den, man er sammen med. Så vil jeg lige nævne, inden vi holder det der 5 minutters pause, så vil jeg nævne tilknytning. At det også har stor betydning i forbindelse med det her, at og det er jo noget, der starter tidligt, det der med, hvordan vi tilknytter os til primære omsorgspersoner. Altså at tilknytningen udvikler mentaliseringsevnen hos det lille barn, moren eller den primære omsorgsperson tager sig af det lille barn og tager det egentlig til sig på en måde, som er sådan kongruent eller afstemt i forhold til den måde, hvordan barnet har det. Altså hvis det er en tryg tilknytning. Men spejler en lille smule anderledes, når barnet på en eller anden måde har brug for den der tryghed, nærhed i forhold til omsorgspersonen. Så jeg plejer netop at komme med det eksempel, som hedder, at moren lægger selvfølgelig mærke til, når barnet er faldet og har slået sig og slået knæet, og det bløder lidt, og sådan noget, så siger moren, åh nej, jeg kan godt forstå, at det går ondt. Jeg kan godt forstå, nej, det ser slemt ud med det der knæ der. Men ved du, og det er jo, kan man sige, den afstemte. Jeg kan mærke, at det går ondt. Det er sgu ikke rart, det der. Det siger man måske ikke til barnet. Men altså, man siger i hvert fald på en måde, så man afstemmer det konkurrent. Og så går man ind og spejder det en lille smule. Men ved du hvad, lige om lidt, så lægger vi et plaster på. Og så tror jeg faktisk, at så vil du nok mærke det anderledes. Eller hvad man nu siger, men i hvert fald det der med, at man gør det ind og gør det konkurrent i tilknytningen, giver den omsorg, der skal til, så barnet oplever sig netop mødt og rummet, og så drejer man den lille smule, for netop ikke bare at blive i følelsen. Altså svarende til, at man sidder med en patient, som er mega ked af det, depressiv og sådan noget, så siger man til patienten, jeg kan godt forstå, at du er ked af det over det, du har været udsat for, det kan jeg virkelig godt forstå. Men man begynder ikke at græde som terapeut, samtidig med, at man sidder sammen med patienten. Så siger man jo til patienten, altså hvis det nu er rigtig godt, så siger okay, lad os prøve at snakke lidt mere om, hvad var det egentlig, der skete siden, at jeg kan godt forstå det, lad os prøve at snakke, hvordan kan man egentlig forstå det, at han reagerede sådan på det og skilte det sådan ud, så han gjorde det så galt, hvordan i alverden kunne det komme til at foregå, det forstår jeg. Altså at man drejer spejl, man går ind og siger, ja, det er, man anerkender følelsen,
i tilknytningen, og så drejer man den en lille smule. At det er en helt nødvendig måde at kunne gå ind i den der tilknytningsrelation på. Anerkend følelsen, men drej den en lille smule. Ja, og nu tror jeg, vi skal holde en lille pause. Ikke? Er det 5 minutter? 5 minutter. Okay. Det sagde hun også i går. Alle det ikke må sige det, der sagde. Skal vi rykke i plads? Det er godt. Det er nej. Du mener, at I er ude og tjekke tyklen. Og se, om der er saltet derude. Jamen, til at tænke på højt niveau. Jeg er ikke i tvivl om, hvad du føler. Luk røven, Peter. Tag en af. Thank you.
Men i hvert fald, og så fordi, at der står jo en hel masse ting på sygdomslisten. Og så begyndte du at sige, at jeg går på overhovedet. Ja, jeg håber, vi starter nu. Hallo, hallo, skal vi starte igen? Der var jeg lige på sol op for at ja, der er gået 5 minutter. Så. Ja, det tror jeg. Det er sådan, jeg er relativt travlt, ikke? På den måde, vi kan nå nogle spørgsmål og sådan noget, ikke? Ja. Men jeg tænker, at det ene og andet, men nu kommer det Ja, vi går i gang igen. Velkommen tilbage. Det er godt at se jer igen. Jeg vil lige fortælle jer, at det bliver set ud i cyberspace, og der kommer spørgsmål ind på min telefon, så det bliver besvaret sidst på. Vi regner med, at nu tager vi lige nogle af mine slides her, og så de sidste 5-10 minutter eller sådan noget, der kan vi tage nogle spørgsmål. Der kommer som sagt også nogen ud fra cyberspace, så de er derude i relationen. Spejlet i tilknytningen, det er måske sådan også lidt udtryk for den her situation her.
Men det, jeg lige var inde på, før jeg gik ud og drak kaffe, eller hvad det nu var, jeg ved ikke, om I fik kaffe, men i hvert fald gik I ud, der snakker vi om det der med spejlingen og tilknytningen, altså at det er super vigtigt at sikre, at man i tilknytningen til andre mennesker, som har brug for omsorg, at man da på den måde netop spejler på en, det vi kalder en konkurrent eller afstemt måde, altså at man mærker efter, okay, det, jeg kan også mærke det, der foregår over hos den anden. Og at man så forsøger, det er så det terapeutiske i det, man så forsøger at dreje det der spejl en lille smule, så man giver en ny oplevelse ind i dimensionen, som er en smule mere bearbejdet. Altså som sagt, man sidder ikke og græder med den depressive, sammen med den depressive patient, men man kan godt mærke, at det er pinefuldt og smertefuldt, og man giver udtryk for det. Og så prøver man at dreje spejlet en lille smule. Det er vores terapeutiske opgave, og den er super vigtig at huske på i netop i det her med mentaliseringsbaseret terapi også. Det affektive spejl, som jeg vil vælge at kalde det, det følelsesmæssige spejl, som altså er markeret i den her afstemthed. Og det alt sammen er det neurobiologisk grundlag, det er det, vi kalder spejlneuroner. Men det kan I læse meget mere om, og det kunne vi godt snakke væsentligt mere om, men det er interessant, fordi det er en medfødt evne, vi har til på den måde at spejle både, kan man sige, motorisk og affektivt følelsesmæssigt i forhold til andre mennesker, men det er den, vi bruger bevidst i det terapeutiske arbejde. Så vil jeg lige sige lidt om mentaliseringskompetencer. Nu går det lidt hurtigt, fordi vi skal nå meget herinde på den næste kvarter. God mentalisering. Altså, der er sådan noget normativt i det, forstået på den måde, at der er nogle ting, man må sige, når man, okay, hvis vi sikrer det her, så er vi gode til at opretholde den her relationelle kompetence i det her. Og når vi snakker om mentaliseringskompetencer, er det selvfølgelig også relevant at sige til jer, os som behandlere, at vi skal være kompetente i den her sammenhæng. Og der kan man nævne, og der bliver nævnt forskellige ting, nu har jeg pillet 7 forskellige ting ud her, som er nok nogle af de væsentlige, som Bateman og Fonagy nævner. Den ikke-vidende holdning, nysgerrighed, refleksion, ikke dømmende, men interesse. Patienten er subjekt, altså er lige så meget subjekt, ikke objekt, men subjekt, altså indgår i en eller anden subjektiv også relation med os, ligesom vi indgår som subjekter, altså handlende subjekter i forhold til den her patient. Så det er meget en værdig relation, vi forsøger. Ja, du har den følelse, og den kan jeg egentlig godt mærke. Og det gør også noget ved mig. Lad os lige undersøge fællesskab, hvad der ligger i det. Altså det er patienten som subjekt, som menneske. Altså velvidende, at vi stadigvæk har patientbegrebet osv., det kunne vi også snakke en del om. Men vi ser patienterne som interagerende mennesker med de her nogle gange ret dårlige muligheder for at gå ind i relationer. Så patienten er et værdigt subjekt i den her sammenhæng, og vi er ikke dømmende over for det. Vi validerer. Altså netop lige præcis det der med, om jeg kan godt mærke, at det er rigtig svært, for jeg kan godt mærke, at der er et eller andet her, måske. Ja, det, jeg tænker, kan det være irritation? Hvad er det, vi lige har her? Altså at man validerer det, og man ikke sådan bortdømmer det og siger, det er sgu da også langt ud. Den der følelse, den er helt umulig at forstå og sådan noget. Nej, vi prøver at mærke efter og netop giver en eller anden form for ikke dømmende holdning tilbage til patienten. Empati, støtte, det ligger selvfølgelig lidt i det, jeg allerede har været inde på, men netop det der med at validere, det er et meget vigtigt begreb i det her, at vi validerer, vi tillægger det værdi, når patienten siger, om jeg er ked af det, jeg er vred eller andet. Vi siger ikke, om det kan da ikke passe eller noget af den stil. Altså jeg er godt klar over, at det er ikke sådan en almindelig terapeutholdning at sige, at det kan ikke passe, men vi lægger meget vægt på at validere. Det kan jeg godt forstå. Hold da, dengang du var udsat for det der, nej det kan jeg godt forstå. Og vi forsøger jo netop på den måde at sætte os ind i det, på en empatisk måde, så det ikke bliver sådan karikeret, men netop bliver ægte på en eller anden person. Og de fleste af de følelser, som andre mennesker eller patienter har omkring os, er jo nogen, vi også kan genkende som almindelige mennesker, almindelige subjekter. Ikke? Så afklarer vi, altså det er en kompetence, at vi detaljerer konteksten. Altså det er meget sådan det kognitive, siger mig, hvad skete der, da din kæreste kom ind ad døren og smækkede døren og råbte højt og altså, hvad var der sket inden, og hvad var det egentlig præcis for nogle ord, han brugte, og hvordan havde du det i den sammenhæng? Hvad var der sket sådan lige om morgenen, da I var gået fra hinanden der og sådan noget? Altså, vi afklarer konteksten. Vi tager ikke bare for givet, at det hele er sagt, men om så kom han sgu bare ind ad døren og smækkede med døren. Det er bare, fordi han altid er ude på at genere mig. Altså,
den er ikke tilstrækkeligt udfordret til, at den på en eller anden måde giver nogle nuancer for patienten eller os til at forstå, hvad det er. Så vi forsøger at udvide konteksten. Hvad skete derinde? Hvad var følelsen? Hvad havde I drukket kaffe? Okay. Hvem havde lavet kaffen? Og, altså, så den på den måde går ned i nogle måske betydningsfulde enkeltparametre i det. Så det er afklaring. Udforskningen. Vi hjælper patienten til at skifte synsvinkel. Okay, kan man se det her på en anden måde? Kunne man forestille sig, at han havde en anden følelse end bare vrede? Kan vide, hvad der lå i det? Når hans mor havde ringet lige inden han kom ind ad døren. Okay, han var måske... Kan vide, hvad det gjorde ved ham? Var det bare vrede? Eller hvad? Nå, det var måske desperation eller hvad? Altså, på den måde, at vi udforsker patienten til at få nogle... Og selv for den sags skyld også til at skulle skifte synsvinkel. Udfordring, dosering og overraskelse. Det er især nogle af de der patienter, som vi kender til, som er sådan en nede i arousal, altså som sidder og siger, det ved jeg sgu ikke, eller det kan jeg lige meget, eller sådan noget. Så udfordrer den lidt med, altså kan være humoristiske, eller på en eller anden måde i hvert fald sætter noget ny refleksion i gang ved at sige noget overraskende. Altså som, og det gælder især, kan man sige, nogle af de der patienter, som er meget nedreguleret i arousal, sådan føler ingenting, eller sådan noget. Altså vi arbejder med nogle patienter, som har ængstelige, evasive personlighedsstrukturer. Det er jo sådan set det modsatte af borderline næsten, ikke? Som sådan er meget tilbagetrukne og stort set ikke rigtig har nogen fornemmelse af deres egne følelser. Og dem udfordrer vi for eksempel ved netop at i gruppen tage nogle videoer af deres måde at fungere på i nogle bestemte, kan man sige, lejende situationer. Det er jo en kæmpe udfordring at se sig selv på video, når man er ængstelig og sådan. Men det er en måde netop at få en slags anden spejl på det. Altså det er jo ikke bare noget, vi gør sådan hen over hovedet. Vi laver en aftale om, okay, nu prøver vi, og så kigger vi på det. Og den der selvkritik, som rigtig mange så kan have, den bliver så udfordret i det der, jamen, der var ingen grund til det. Og de andre sidder og siger, hvorfor er du kritisk over for dig selv i den situation? Du gør det jo rigtig godt. Altså netop, det er en udfordring, og det kan man gøre netop især med lav arousal, vil jeg sige. Fokus på følelser, meget vigtigt. Altså, vi er rigtig gode behandlere, er super gode til altid at få kognitive forklaringer ind på alt. Så gør jeg jo sådan, og det skal jeg jo, og det står jo i regulativet, og nu går jeg jo ind og sådan. Den er vi rigtig gode til. Men det der med at gå ind og spørge, okay, hvordan er følelsen i det? Hvordan har du det lige med det? Hvordan havde du det, da du skulle gå ind og give den medicin og sådan noget? Ikke? Altså, det er rigtig svært, også over for behandlere. Behandlere er altid, inklusive mig selv, rigtig gode til at forklare os, men mærke efter. Og det er den svære dimension. Så det affektive spejl, og hvordan har vi det følelsesmæssigt, det er der fokus på. Og så er der den terapeutiske relation, som jeg er inde på, tilknytningen, som selvfølgelig skal være præget af, at vi er mennesker i forhold til hinanden, og ikke bare patienter. Altså, jeg er godt klar over den anden relation, og vi har også alle mulige lovgivninger, så omtaler patienter og sådan noget, ikke mennesker. Så på den måde er vi ude i at skulle balancere, men her i det her spil her, der snakker vi om subjekter og menneskelig kommunikation. Så er der den epistemiske tillid. Det er noget med, kan man sige, at man, når man kommer ind ad døren, om man så må sige, eller når man går ind i en terapeutisk relation til patienter, så betyder det rigtig meget at skabe en tillidsfuld relation med små kropssignaler. Og det er noget af det, de kalder epistemic trust, epistemisk tillid, Bachman og Fonicke, som altså handler om gestik, øjenkontakt, mimik og den slags ting, og det betyder rigtig meget, at det er en forudsætning for overhovedet, at nogen gider at lære noget nyt, det er, at man på en eller anden måde er nærværende med den slags små signaler. Og det kommer jo helt nedefra, kan man sige, morens signaler eller pædagogens signaler til børnene i klassen, den slags ting det er. Hvis man står og siger noget på en sur facon eller ligesom udstråler, negativitet, kan man også sige, i den der sammenhæng, så får man jo ikke åbnet op for læringssluserne. Så den skal man være meget opmærksom på, de små signaler, cues, gestik, tone, øjenkontakt osv. Så er der, inden jeg til sidst vil sige lidt om det her, som hvilken relation det kunne have til her med deeskalering, så vil jeg nævne noget, som I også bør vide, og som altså, når vi var der med de der 12 poler og de der 6 dimensioner, ikke? Det er vigtigt at vide. Tilknytning, arousal er vigtigt. Det her er også super vigtigt, fordi det er den måde, mentaliseringssvigtene udfolder sig på. Altså det grundlæggende former, og det er nogle mærkelige ord, og det tog mig noget tid, da jeg startede med at læse på alt det her med mentalisering, altså at finde ud af, hvad det egentlig var for noget. Men nu sidder de mere eller mindre sådan relativt fast i min forståelse, og det kan være meget hensigtsmæssigt at netop at kunne operere inden for det der.
Når vi svigter i mentaliseringsevnen, det er det, der jeg siger, det der med at forstå hele tiden, hvad foregår der. Når vi svigter i mentaliseringsevnen, så ryger vi ud i nogle poler, hvor vi tænker og føler på en anden måde. Det vi kalder teleologisk modus, altså den måde at være præmentaliserende eller ikke mentaliserende på, det er, at de fysiske udtryk pludselig bliver meningsbærende for følelser og også for at forstå andres intentioner. Altså det er noget med, at hvis de fysiske udtryk, det kan for eksempel være en sms eller sådan noget, vi kender det fra vores patienter, hvis kæresten ikke svarer på den her sms inden for 5 minutter, så er det helt sikkert, så er hun på vej til at gå fra mig eller noget af den stil. Altså at det får en eller anden fysisk udtryk, det følelsesmæssigt får et fysisk udtryk. Og vi ved jo udmærket godt, at hvis vi ikke svarer på en sms inden for 5 minutter, kan der jo være rigtig mange grunde til det. Det kan være, at telefonen er løbet tør for strøm, eller vi har gang i noget andet eller sådan noget. Men det er ligesom den måde, at tingene bliver forstået på, når vi ryger ud i det teleologiske. Selskabet er en anden måde at se det her teleologiske udtryk på, at den eneste måde, vi kan bære en, eller vores patienter kan bære en indre smerte, det er ved at skære sig, så er følelsen til at håndtere og kunne være i. Eller hvis terapeuten ikke giver mig en ekstra tid, næste gang jeg nu kommer i afdeling eller sådan noget, så er det fordi, at de bare er på vej til at udskrive mig. Altså det er den tanke, der kan være i det. Det er sådan teleologisk. Og den må man jo gå ind og udfordre på, når man snakker med sin patient. Men det er mere fokus på, hvordan svigter vores mentaliseringsevne, og hvordan ser det ud i forskellige mønstre. Den psykiske ekvivalens, det er noget med, at tanker og følelser er virkelige. Altså forstået på den måde, at hvad jeg gør mig af forestillinger, det bliver også til noget i virkeligheden. Jeg har en forestilling om, at CIA står uden på parkeringspladsen, og det er helt sikkert lige om lidt, så vil de komme herind og anholde, eller hvad den nu vil, os alle sammen. Altså det kan være en forestilling, som en paranoid patient har, eller noget i den retning. At det, jeg forestiller mig, er virkeligheden. Altså det paranoia er et godt eksempel på psykisk ekvivalens. Men vi kender det jo også alle sammen. Fordomme er jo et rigtig godt udtryk for psykisk ekvivalens. Jeg sidder og behandler for eksempel borderline-patienter i øjeblikket, eller har med dem at gøre, og altså der er rigtig mange, kan man sige, fordomsfulde, sort-hvide forestillinger om andre mennesker, når man sidder og snakker med de her borderline-patienter. For en hyppig forestilling, når jeg sidder der som mand, det er, alle mænd er nogle dumme svin eller sådan noget. Altså forstået på den måde, at man har en rigid forestilling om, at sådan er mænd bare, og så inkluderer det jo mig i den sammenhæng, for jeg sidder der som mand i den der gruppe sammen med dem. Men altså, at verden er, som jeg forestiller mig, den er. Og paranoierne er sådan et ekstremt eksempel på det her. Så er der endelig det, vi kalder pretend mode, forstillelses mode. At følelser bliver uvirkelige, der kommer en manglende kobling mellem ord og følelser. Altså det bliver sådan tomgangssnagt, intellektualiserende, og afspejler i virkeligheden ikke den rigtige følelse. Den her PTSD-patient, jeg snakkede om tidligere, vil kunne føre en helt almindelig samtale med mig i sådan en terapeutisk relation, men inden bag, og det er jo sådan en tomgangssnak på et eller andet plan, inden bagved, der bubler det løs med forskellige følelser. Så hun har oparbejdet en pretend mode for simpelthen at undgå og rigtig at mærke de her følelser. Den eneste måde, hun kan håndtere det på, det er ved at gå ind i uden at der rigtig er nogen følsom kontakt i det. Så det er de tre svigt, og det er meget anbefalesværdigt for, kan man sige, alle, og som arbejder med det her mentalisering, at forstå de der niveauer i det, eller forstå de der forskellige modes. Altså den psykiske ekvivalens, teleologisk og pretend mode, altså den psykiske ekvivalens, tanker og følelser er, som jeg tror, de er, siger jeg, selvfølgelig kommer de, no doubt. Flashbacks, PTSD-patienter, som har et eller andet med, når nu står han sgu nok derude igen, jeg kan høre døren derude og sådan. Altså det er jo typisk et pretend, eller en psykisk ekvivalens. Teleologisk, det der med, at alting skal have et fysisk udtryk, for jeg tror, det er der. SMS'en fra kæresten. Pretend mode, det er det der med, at man kører en eller anden intellektualiserende samtale, som i virkeligheden dækker over noget, der er meget svært. Så vil jeg til sidst her, inden vi tager nogle spørgsmål, både ude fra cyberspace og her, lige nævne, for jeg ved også, at det var et spørgsmål ude fra cyberspace, omkring, hvordan kan man forstå det her i relation til deeskalering. Og det er et rigtig godt spørgsmål. Og jeg kender ikke nogen, der har beskæftiget sig med det, men jeg har forsøgt sådan bare lige at lave 2 slides på det. Men selvfølgelig er det naturligt,
og tænke, at hvis man skal undgå at komme ind i en eller anden situation med vold, aggression og modhandlinger fra systemet, altså i form af bælte eller fixering, den slags ting, ikke? Så er det klart, at man et eller andet sted i det der kan forestille sig, at hvis man kan mærke både sig selv i den relation, og man kan mærke, hvordan patienten har det, så kan man måske gå hen og italesætte, man kan mærke følelserne, man kan spørge til dem, man kan på en eller anden måde gå ind i en tilstrækkelig tilknytningssituation med patienten, man kan spejle på en anden måde. Altså det er al den opmærksomhed, der kan komme ind i det som en forebyggelse for, at tingene eskalerer. Så det primære i det, og jeg spurgte faktisk også Anthony Bateman omkring det her med deeskalering, så sagde han, at deeskalering, det er forebyggelse, det er den mentaliserende forebyggelse af, at situationerne overhovedet opstår. Altså sådan sagde han det mere eller mindre. Altså primært at forebygge, at nogen går op ad trappen. Skala betyder jo trappe, så det er sådan en optrapning, kan man sige. Skala i det latinske ord, som betyder trappe. Og derfor handler det om forebyggende på en eller anden måde at kunne undgå, at nogen går op ad trappen og står deroppe, og der sker et eller andet oppe på toppen af trappen. Så det er det primære i det, at undgå, at mentaliseringsvigtet kommer så vidt, som man går derop og volden opstår, kan man sige. Sekundært handler det selvfølgelig om, og det er selvfølgelig også det, ja, at kunne komme frelst ned ad trappen, hvis man er deroppe. Og man kan sige, at det handler også om at deeskalere sine egne følelser i de der sammenhæng, men nu snakker vi jo primært om de der situationer, hvor patienterne har bragt sig op ad trappen. Så det er både noget med at kunne se, hvad er det, man spiller ind selv i situationen, og kunne forstå og forebygge, at man selv er med til at skubbe tingene op ad trappen, og også forstå, hvad det er, der gør, at patienten måske er i gang med at skubbe sig selv op ad trappen. Kan vi mentalisere inden, sådan at vi forstår hinanden i samspillet? Og hvis man kan se sådan på det her, så har jeg forsøgt i går aftes lige at skrive lidt ned om det her. Altså vold, deeskalering, arousal, affektregulering og mentalisering. Det handler jo om, at man er opmærksom på arousal, altså det jeg var inde på. Hvordan er affektspændingen lige her i rummet? Altså som, når man er oppe i et røde felt, så kan man ikke mentalisere. Hvordan kan vi afdæmpe den her affektspænding? Det kunne vi snakke mere om, men i hvert fald handler det om opmærksomhed på arousal. Hvad er early warnings i forbindelse med det der med, nu er jeg på vej op i det røde felt, og det handler både om en selv, og det handler om patienten. Hvad er det? Er jeg på vej op i at blive voldsom angst, så jeg på en eller anden måde kommer til måske at udreagere eller udstille den der angst i forhold til min patient i den her sammenhæng? Så de tidlige signaler, både hos en selv, meget vigtigt, som personale og hos patienten. Og det andet, det er, som Bateman altså skrev til mig, det var, at da jeg spurgte ham om det her med deeskalering, så skrev han, at det var meget vigtigt med reflection in the team on their contribution to the escalation. Altså forstået på den måde, at det er meget vigtigt, at teamet forstår deres egen kan man sige medvirken, mulig medvirken til eskaleringen. Og det er også, det er netop ikke bare den enkelte behandler, det er også teamet. Altså hvis der står 8 mand i hjørnet, når den tvangsindlagte patient kommer ind på røde papir og råber bunke, så er det en teamsituation, som givetvis vil give et spejl ind i patienten med et eller andet. Altså det kan være hvad som helst, altså jeg kan ikke lige sige det, men det foregår jo. Og det er rigtig, rigtig vigtigt, at der kommer den der reflection in the team on their contribution to the escalation. Er det her noget, der eskalerer situationen eller dæmper det? Og kan vide, hvad patienten egentlig tænker i den der sammenhæng. Man skal jo ikke være naiv, altså forstået på den måde, der kan jo opstå de her truende situationer. Det er slet ikke det, jeg bakker ud af. Men man kan godt, og man er forpligtet til som personale at reflektere over de her ting. Og så er det at hvis man kigger sådan ud fra det her mentaliseringsteoretiske, så er vold et mentaliseringssvigt. Altså det er teleologisk mentaliseringssvigt. Vi kan godt se det i forhold til det, jeg sagde før, at man... Når man skærer i sig selv, fordi det er så pinefuldt, hvis man så som en eller anden patient, en paranoid patient eller sådan noget, begynder at udagere vold, så er det en måde at komme ud af pinen på. Det er et teleologisk mentaliseringssvigt. Så man kan se det som sådan, og så kan man jo gå ned i teorien og sige, hvordan forholder man sig egentlig til teleologien i det her sammenhæng? Og det kan man gøre blandt andet ved at lave en kontekstundersøgelse. Hvad var det egentlig, der foregik lige op til det her, og hvad foregik der før, og kan vide, hvad situationen egentlig i al sin kompleksitet indeholdt. Så er der det affektive og kropslige gjorde det embodied spejl i interaktion, altså at vi hele tiden skal være opmærksom på det der, som jeg sagde før også, med de små signaler, kropssproget,
gestikken, at den udtrykker rigtig meget. Altså man kan sige tingene på en verbal måde, som er i fuldstændig modsætning til, hvad der ligger inde bagved af, egentlig af holdninger, eller hvad man egentlig forestiller sig. Så vores kropssprog, altså afspejler, skal gerne afspejle en eller anden tillidsfuldhed i forhold til patienterne. Hvis man ikke gør det, så kan man være sikker på, at det også vil blive mærket hos den her sårbare patient. Så er der endelig en forståelse af det, som mentaliseringsteoretikerne kalder det fremmede selv. Altså at patienten har et fremmede selv, som de i virkeligheden aldrig nogensinde er blevet spejlet fornuftigt tilbage med. Altså de har et eller andet aggressivt eller angst selv, som aldrig rigtig er blevet håndteret i tilknytning med andre mennesker. Og det er det, de kalder det fremmede selv. Og det der fremmede selv, det spejles ud i situationen og spejles tilbage som et fremmede selv fra os, hvis vi ikke er opmærksomme på, at det er det, der foregår. Altså der er aldrig nogensinde, kan man sige, nogen, der på en eller anden måde har markeret den der spejling i forhold til det. Så det fremmede selv skal vi passe på, at det ikke bare kommer tilbage som et spejl af det fremmede selv til patienten. Nej, vi skal dreje det til noget, der er mere håndterligt og på en eller anden måde kan anvendes til at forstå sig selv på en ny måde. Ellers kommer vi ind i det, som man i en anden teoretisk tradition vil kalde malign spejling. Altså det der ondartet, altså angsten, volden, et eller andet, bliver spejlet ud. Det bliver bare spejlet tilbage med angst og vold og den slags ting. Ikke? Så det er sådan den helt overordnede måde, man vil kunne se deeskaleringen i den her teorisammenhæng. Men det kræver udvikling af forståelse på et mere nuanceret niveau, og som sagt, det findes ikke rigtigt. Jeg ved, at Anthony Bateman kommer her i november måned og fortæller om antisocial personlighedsforstyrrelse, og der vil han givetvis forholde sig til noget, der ligner det her, men ikke det hele. Men der kan man jo komme det i begyndelsen af november, tror jeg, det er, og høre ham fortælle om det. Ja, så vidt så godt. Så plejer man altid at have en slide, der hedder tak for opmærksomheden. Og det er fordi, jeg synes, I har været opmærksomme, men nu er der plads til 3 minutters spørgsmål, refleksioner. Er der nogen? Altså der kom det der ude fra cyberspace, og det, jeg tror, jeg gik lidt ind i det der med deeskalering og mentalisering. Det er jo også noget, det vi kommer til at, nu er det lige sådan en instruktion til emnet, men vi kommer til at arbejde meget mere med det i løbet af dagen. Alle os, der går op på fjerde sal, hvor der også er kaffe. Så nu er det, hvis der er nogle afklarende spørgsmål, ellers så... Eller refleksioner på den sags skyld. Ja. Jeg tænker på, at de der kulturelle forskelle, man kommer fra, det betyder også tit noget kommunikation. Altså hvis jeg taler med en, som kommer fra et dårligt fungerende hjem med præget af alkohol og måske vold og virkelig dårlige sociale kår, eller som er involveret i et eller andet narkomiljø eller sådan noget, så kan det sprog, som vedkommende betjener sig, altså det kan være sådan fremmed for mig, som måske kommer fra et helt andet sted. Det gælder selvfølgelig også 2 forskellige patienttyper fra fuldstændig forskellige miljøer. Mm. Så det tænker jeg på en gang, men det spiller sgu også en stor rolle. Det spiller en stor rolle. Man forstår måske ikke helt det sprog, de bruger, men så må sige altså. Men det genkender jeg også, og jeg synes, du pinpointer netop noget, at de befinder sig i en verden, hvor de bruger sproget på en måde, som vi ikke kan forstå. Og den eneste måde, man jo kommer videre med det på, det lyder egentlig spændende, det ord, du bruger det. Kan du ikke fortælle mig lidt mere om, hvad der ligger i det? Det mener jeg netop lige præcis, at med en mentaliserende situation at bringe sig selv i. Altså, så kan de forklare det. Hvad for en følelse ligger der i det, når du siger fucked up hele tiden og sådan noget? Altså, den slags, som ligger lidt fjern fra den kontekst, vi ellers går rundt i dagligdagen. Netop nuanceringen af det, og skal vide, hvad det gør ved andre mennesker, når det hele tiden går og siger fucked up i forhold til dem. Altså, det skal selvfølgelig times på en måde, så det netop der kan arbejdes med det, men det mener jeg, at den der ikke-forståelse af den anden, den ligger der jo i hele dagligdagen. Den ligger der måske mere i forhold til sådan nogle lidt fremmede kulturer eller kulturtraditioner og sådan noget. Men så vil man jo undersøge det, og hvad gør det i relationen? Så tak for din refleksion.
flere spørgsmål? Ellers så vil jeg sige tak til alle jer, der kom udefra, eller alle jer, kan I høre mig nok, men der sad ude i cyberspace, og til jer, der er her, vil jeg også lige sige, at når jeg går tilbage til jeres klinikker, så er det jo muligt at så bede jeres kollegaer om at se det her, så I har en fælles forståelse for, hvad er det, der er blevet præsenteret i dag. Det er som sagt, som jeg nævnte lige i indledningen, den måde, vi laver sådan nogle workshops jævnligt, hvor vi tager temaer op, der har relation til relations- og deeskaleringskonceptet. Og næste gang vil det så blive risikovurdering, som vil foregå på samme måde med en forelæsning her i salen, som også bliver streamet. Så udviklingsinstruktørerne og træningsinstruktørerne arbejder videre resten af dagen med mentalisering, og god dag til resten af jer, der ikke skal være med til det. Vi ses deroppe. Klokken, jeg tænker, vi holder pause til 10:15.